Co-creating-projektet bygger på 3 overbevisninger. En overbevisning om, at innovation starter hos dig og mig, hos den enkelte. En overbevisning om, at den emergente måde at planlægge sådan nogle forandringer på er den rigtige måde. Og en tredje overbevisning om, at man godt må tænke stort. Den første overbevisning om, at hvis vi skal co-create et nyt CPH-business sammen, jamen, så må det starte hos dig og mig, det må starte hos den enkelte. Det har vi brugt på den måde, at alle ledere, medarbejdere, nøglepersoner er blevet bedt om. Hvis du skal komme i tanke om en idé, måske et projekt, måske en handling, som kunne skabe sammenhængskraft, som kunne skabe ansvarlighed og praksisnærhed, hvad skulle det så være? Og ud af det er der kommet et hav af fantastiske idéer, gode forslag, som i den grad kan rykke organisationen endnu mere i retning af at lave noget, som er meningsfyldt for de studerende. Og dermed også for erhvervslivet. Så bygger projektet på tanken om emergens, altså at tingene udvikler sig, mens vi går. Emergens kan man forklare på den måde, at det er for øje på de mønstre, der opstår. Også mønstre, som opstår upåagtet, at man ingenting gør. Det har vi blandt andet arbejdet med på den måde, at alle ledere og nøglepersoner og forandringsagenter blev bedt om, hvad har du gjort, som fremmer de projekter, som du har foreslået? Hvad har været dine første skridt i den rigtige retning? Og hvad ser du i øvrigt af ting, der foregår omkring dig? Hvad sker der også upåagtet, at du ingenting har gjort? Ud af det fik vi et hav af små skridt, som er taget i retning af at samskabe et fælles CPH-business. Og vi prøvede så at sige, hvad er det så for nogle strømninger, vi kan se i det? Og der blev spottet 4 strømninger, som bevæger projektet i den rigtige retning. Og det er også en måde at få overblik over. Man kan godt spørge en leder, har du overblik over, hvad der sker i din afdeling eller dit ansvarsområde? Og de færreste vil vide, hvad der sker ned i mindste detalje. Men det, der kan give os overblik, det er at prøve at se, hvad er det så for nogle strømninger, hvad er det for bevægelser, der er. Og det er nogle bevægelser, der bevæger os i den rigtige retning. Og hvordan kan vi støtte dem så? Den tredje overbevisning, det er det her med, at du må godt tænke stort. Altså der er kommet rigtig mange gode, store forslag, også store projekter. Og det gør ikke spor. Der er en, der har sagt, hvis du bygger luftkasteller, behøver det ikke være spildt arbejde. De står lige der, hvor de skal stå, og nu skal fundamentet laves. Og det er lige præcis vores udfordring nu. Det er at få de her fundamenter bygget, så vi kan få vores store projekter i hus, uden at vi får en projektorganisation, som bliver et bureaukrati, og som sænker og som trækker handlekraft ud af organisationen. Så udfordringen og dilemmaet i projektet, det her med det emergente, at ting opstår hen ad vejen, og lad os styrke det og nyde det, kontra det, at vi også skal have noget overblik og noget styring, som godt kan komme til at lægge en lille smule bureaukrati ned over tingene. Men grundlæggende projektet bygger på de her 3 overbevisninger. Overbevisninger om innovation, det er samskabe, det starter hos den enkelte, hos dig og mig. 2, en overbevisning om, at det emergente er vejen frem, hvis vi skal fastholde handlekraft og ansvar ude i organisationen, ude hos den enkelte. Og 3, det gør ikke noget, du tænker stort. Det starter med drømmen.